For at se mig. Men det er typisk, man ikke kan regne med andre end mig. Ja, hej. Jeg skal nummer 7. Til Søndergaards Passage 66. 6. sal, tror jeg. Selv tage pengene ud i min punkt, lægge ud i gang. God dag. I lige måde. Hej. Noget svensk, og noget norsk, og noget superfransk, og de skal sluge, og... Jeg er simpelthen så mæt. Det forstår jeg slet ikke. Skal du have din dessert? Nej tak, jeg prøver at tage mig.